Det er mig en stor pleasure at kunne præsentere vores fantastiske hold. I ain't got no money, no big ass truck, no credit card to pay my thrills, cause I ain't got a real job. My wife went out the back door, found herself some dude in Texas. He said to own the biggest gun, but he ain't got what I got. The boys, the beers, the party. Hej og velkommen til News. I dag er det den 18. i 1. 2012. I dagens TV-avis kommer vejret med Mikkel Jensen, og lad os se, hvis han får vejret til at passe med alle de andre vejrudsigter, som ikke passer. Efterfulgt af en ny præsidentkandidat. Hans navn, det er godt at vide. Det er kun vejrudsigten, der kender den. Vi ved ikke lige hvorfor. Efterfulgt af Nørbæk News. Der er sket et eller andet på Nørbæk Efterskole, som vi gerne vil finde ud af. Vi stiller over til vejret. Ja, vi er med vejret, og jeg skal lige se på. Ja, skal vi lige tænde den. Sådan her. Torsdag den 5. i 1. 2012. Og det bliver soligt vejr i dag med masser af solskin, og i morgen bliver der øsregnvejr, og det kommer mod nordøst. Og så slår vi over til præsidentkandidaten Poul Erik Hansen. Tak Mikkel Jensen for den pragtfulde dårlige oversigt. Det her det er News, og i dag har vi præsidentkandidaten, hvad hedder du? Poul Erik Hansen. Lidt mere dansk, ikke på nysk. Poul Erik Hansen. Okay. Hvorfor stiller du op? Her er Margrethe. En, der hedder Margrethe. Er det en telefon, det der? Den skal være... Her er telefon. Ja, er Poul Erik Hansen. Du er i gang med at... Det er man ikke mere om det. Ja, jeg er ikke travlt. Jeg har ingenting. Jeg må huske lige de papirer, der skal med på det. Ja, kl. 5. Det er fint. Her er Nisse. Okay. Og hvorfor havde du Margrethe? Her er monarki. Okay. Hvorfor det? Her er Nisse. Okay. Hvad er Nisse med monarkiet at gøre? Her er Nisse. Okay. Så her er Nisse. Enig? Ja, okay. Hvad vil du give danskerne? I dag er nu Pia Kærsgaard. Her er Blå Blok. Her er Pia Kærsgaard. Vigtigt. Okay. Hvorfor skal vi stemme på dig? Stem på mig. Kage. En kagespisende Poul Erik Hansen, som prøver at blive præsident her i Danmark. Held og lykke. Det her, det er News. Vi er ude på Nørbæk. Den anden reporter, han er syg. Jeg er kommet herud for at interviewe dig og bedemanden, som jeg kan se står klar der. Hvorfor er du herude? Det er på grund af, jeg ved, han dør derovre lige om lidt. Hvorfor dør han? Det er på grund af, han dør simpelthen så meget. Jeg ved ikke hvor meget, men jeg ved bare, at han dør. Jeg kan simpelthen se det på ham. Prøv at se ham. Han dør. Hans pult stopper snart. Så er der penge i kassen. Penge! Dig. Okay. Nonny, tror du snart dør, eller? Nej, okay, det er også frisk ud. Ja. Vi vil finde de andre 2 ting, som er her på Nørbæk. Jeg kan desværre ikke finde ham der lurer. Det bliver lidt svært. Kameramand, har du set nogen? Nej. Ja. Hey, der! Jeg fandt den! Hvad laver
laver du? Hvad sagde den? Hvad laver du dernede? Jeg lurer. Nej, forne. Dernede fra. Ja. Okay. Live porn lige her. Nå, men okay. Der var ny. Jeg vil så sige en ting. Få dig et liv. Ses. Okay, og vi er så gået ud for at lede efter et eller andet løbeprojekt, de har i gang med herude. Ja. Jeg har vist fundet den. De kommer løbende her. Kan jeg se? Undskyld. Hey, må jeg lige... Hallo? Må jeg lige tale med jer? Undskyld mig. Det er svært at fange dem. Vi prøver lige igen. Undskyld mig. Hvor er I på vej hen? Hvor jeg spørger? Hey, stop. Hvor lige, jeg kommer for sent. Okay, han skal til team, og I kommer for sent. Det får han så de store i gang med. Ja. Nej. Okay. Så fik jeg stoppet. Må jeg spørge, hvorfor skal I til team så hurtigt? Jeg kommer sent. Du ved godt, jeg tror, jeg er snakket med de andre ret frikvarter nu. Har du det? Ja. Dammit! Og så løber du bare efter den der. Ja. Er det... Jeg vil ikke have kage, så må vi bruge en gulerod. God point. Ja, men okay. Jeg vil så finde efter de der tyverier. Hey! Hvad sagde du? Jeg tror du var syg. Det er jeg ikke. Jeg var bare forsinket. En dag her. Verden. Så må jeg hellere tilbage til studiet. Ja, god Kan du løsning. ikke bare finde en ting? Det er sundt. Okay. Så skal vi efterforske de røverier, der er sket på Nørbæk Efterskole. Ja, nu skal vi lige efterforske det der med de røverier der. Jeg skal bare lige have tjekket min mobil for at tjekke om der er skrevet til mig. Hey! Kan du så komme her? Det er min! Giv mig! Hey, kamera, kan du se om du kan finde en dernede? Hey, hallo! Hvad så med den der? Hallo, hvor skal du ikke? Kom tilbage, når jeg snakker til dig. Og der kommer en af eleverne fra Nørbæk Efterskole. Kan vi få en kommentar til? Ja, meget gerne. Hallo! Hallo! Må jeg lige få min særlige gave? Værsgo. Ja. Tilbage til studiet. Pause. Nå, ikke. Nå. Ja, det var så uheldigt det der med mikrofonen, har jeg hørt. Til sidst bare sige god aften.